Klar til at spille Pirate Cup? Forestil jer, at I er kaptajner på piratskibe, sejler gennem stormfulde have i jagten på skatte og kæmper mod piratkongen. Men pas på, jeres rivaler vil ikke lade jer vinde uden kamp. Lad os se, hvad der er i spilleskib. Øsnor, piratkonge, piratskibe, navigationsringe, piratposer, kampstave, baneafmærkninger. Først skal vi forberede spillefeltet. Den perfekte bane er 6 meter bred og 9 meter lang. Hvert hold kaster et piratskib som en terning. Holdet med flest flasker starter. Det andet hold former piratøen. Brug øsnoren til at lave en piratø i en hvilken som helst form. Enderne af snoren skal forbindes. På midten af øen placeres piratkongen. Nu er øen klar. Nu skal vi sætte skibene op. Hver spiller placerer sine piratskibe 1 meter fra baglinjen med 4 flasker opad. Til navigation har du i hver tur 2 navigationsringe, som skal bruges, 5 piratposer, som du kaster i ringene. Hvis du har nogle piratposer tilbage i din tur efter at have sejlet, kan du bytte dem til kampstave og angribe med dem. Hvordan spiller vi? Lad mig forklare. Først kommer navigationen. Vi skal bruge begge navigationsringe på 2 forskellige piratskibe. Placer din fod på det skib, du vil flytte. Kast en navigationsring i den retning, du vil sejle. Kast en piratpose. Den skal lande og røre ved navigationsringen. Hvis du rammer, flot arbejde. Flyt piratskibet hen til navigationsringen. Men uanset om det lykkes dig at sejle eller ej, mister skibet en flaske. Husk at vende skibet, så det viser det korrekte antal flasker. Skibene må kun sejle i lige linjer. Ikke rundt om øen på én tur. Du må ikke sejle baglæns mod din egen baglinje. Du kan kun sejle fremad eller sidelæns inden for spilområdet. Nu kommer den mest spændende del. Angreb. For at angribe fjendens piratskibe skal du stå bag din egen baglinje og kaste kampstav. Der skal være en lige synslinje fra baglinjen og gennem et af dine egne skibe og modstanderens skib, du vil angribe. Og husk, du må ikke kaste over piratøen i midten. Hvis du rammer, mister din modstander en flaske, og skibet vendes for at vise det nye antal flasker. Vigtig regel om kampstave. De skal altid kastes med underhånd for at gøre spillet sikkert og retfærdigt. Husk, ikke vildt og hensynsløst. Man kan også angribe på en anden måde i nærkamp. Hvis et fjendtligt piratskib er inden for en armslængde af dine egne piratskibe, kan du udfordre det til nærkamp med sten, saks, papir. Det piratskib, der taber, mister en af sine flasker. For at starte en nærkamp skal du bruge 1 piratpose. Og nu landgang på modstanderens kyst og kampen mod piratkongen. Når du sejler ind over modstanderens baglinje, lander dit piratskib på deres kyst. Du må straks forsøge at ramme piratkongen ved at kaste en kampstav, men kun fra det sted skibet landede. Hvis du vælter piratkongen, vinder du spillet. Hvis dit piratskib lander med flere flasker end nødvendigt for at sejle, får du et ekstra kast baseret på antallet af flasker, du har tilbage. Hvis du ikke vælter piratkongen, fortsætter spillet som normalt. Og her er nogle ekstra regler for dig og dine venner. Tilføj forhindringer på spillefeltet. Det gør spillet endnu sjovere. Og hvis I er kreative og eventyrlystne, så find jeres egne regler for at gøre spillet endnu mere udfordrende og unikt. Lad os sætte sejl mod eventyr med Pirate Cup. Besøg vores hjemmeside for de komplette regler.